Jamen, velkommen til endnu en Ninecast. I dag skal vi tale om OpenID Connect, og til at tale om det, der har vi dig, Mikkel, og Daniel. Mikkel, hvis du lige præsenterer dig selv. Så... Ja, jeg hedder Mikkel Jacobsen. Jeg er seniorkonsulent hos Nine. Jeg hedder Daniel og er managing consultant hos Nine. Nu starter vi lige med et meget for jer enkelt spørgsmål, men hvad er OpenID Connect? Det er en standard for, hvordan man kan facilitere logins for slutbrugere på en rimelig sikker måde. Så det er en industristandard, det er noget, der bliver brugt mange steder. Men er der en downside ved det? Altså, hvad er det svære i det her, Daniel? Jamen, det har faktisk gjort rigtig meget for at prøve at adressere, at det netop ikke skal være svært. Fordi hvis man ruller sin egen sikkerhed, så kan man nemt komme til at lave noget, som man ikke selv ved er usikkert. Men ved at følge en fælles standard, som er blevet sikkerhedsreviewet af mange eksperter, så er der også mange værktøjer, som simpelthen kan facilitere det, sådan at det du som udvikler skal gøre, hovedsageligt består af konfiguration og orkestrering, og ikke at du skal helt ned og kode noget low-level logik. OpenID Connect adskiller sig fra de tidligere udgaver ved at dække både authentication, altså hvem er du, men også authorization, hvad må jeg. Så den er ligesom tænkt som løsning, den fremtidssikrede løsning, nu hvor at cookies, som vi kender dem fra browser for eksempel, som bliver brugt i så mange selvbetjeningsløsninger rundt omkring på nettet, de er på vej væk. Fordi det at holde styr på en brugersession, og det at følge efter en bruger på nettet med henblik på reklamer, det er det, for browseren kan ikke se forskel. Så derfor så bliver de reglerne for cookies, browser cookies, bliver strammet mere og mere op, og til sidst forsvinder de af det mest sandsynlige. Og så er OpenID Connect en måde stadigvæk at kunne håndtere bruger authentication og authorization på sigt. Du har taget noget med. Du prøver lige at forklare det. Skal vi ikke lige se det? Jo, jeg synes, vi kunne lige så godt lige starte med bare at se, hvad det går ud på. Sådan lidt mere teknisk. Alright, vi starter med at kigge på det, der hedder auth-flowet, altså hvor en klient, altså det vil sige en bruger, skal bevise, at de er den, de er, og at de har adgang til en tjeneste. Så lad os starte med at kigge. Vi har selvfølgelig klienten her, som gerne vil have adgang til en webservice. Og som udgangspunkt så er sådan en webservice jo beskyttet. Så til det formål, der har vi så en authorization server. Den skal sørge for, at klienten verificerer sin identitet, altså brugeren verificerer sin identitet, og at klienten så til gengæld får de her tokens i hånden, som den kan bruge til at kalde webservicen. Lad os prøve at kigge på det. Så det første, der sker, det er, at klienten ved, at den ikke har det her token endnu. Og når den skal kalde webservicen, så ved den, at den skal bruge et token. Så den starter med, som det første, at kalde authorization serveren på det, der hedder /authorize endepunktet. Det endepunkt, det sætter hele autorisationsflowet i gang. Så det betyder faktisk, at authorization serveren, den er enten selv IDP, altså identity provider, eller også så snakker den med en anden identity provider, der ligger et andet sted. Så lad os lige tegne den ind. Det er ikke som sådan defineret af standarden, hvordan det fungerer, men det er noget, der skal tages hensyn til. Det er noget, der selvfølgelig skal ske. Der skal være nogen, altså IDP'en, som er garant for klientens identitet eller brugerens identitet. Så når det login-flow er afsluttet, så sker der det, at man bliver redirected tilbage til klienten. I det redirect, jamen der får klienten så en kode. Og det er fordi det hedder authorization code flow, er egentlig det hedder. Så det første, der sker, authorize, man logger ind,
så får klienten sin kode. Og nu kan man sige, nu er man så egentlig authenticated. Så skal vi så til at bevise over for webservicen, at vi godt må kalde dens endpoints. Og den måde, det fungerer på, jamen det er, at vi skal have et token i hånden. Og det token har vi faktisk ikke fået endnu. Så det næste, vi gør, det er, at vi kalder authorization serveren igen på et token endepunkt. Det er det tredje, der sker. Authorization serveren, den ved, at den skal udstede det her token, fordi vi også sender den her code med, som vi fik fra authorize-kaldet. Så token-kaldet, det sker egentlig med den kode, og så til gengæld får vi så endelig vores tokens. Og de tokens kommer vi lige tilbage til, hvad det er for nogen. Der er et ID-token, der er et access-token, og så er der et refresh-token. Dem vender vi lige lidt senere. Når klienten står med det her token i hånden, så kan man endelig kalde webservicen med sit token. Skal vi have et tal på her, så det er 15, der sker. Når webservicen får token i hånden, så kan den verificere, at det token er udstedt af authorization serveren, og at det er uændret, fordi der er et tillidsforhold mellem de to her, selvfølgelig. Det er jo en slags føderation. Og webservicen kan altså verificere signaturen på baggrund af authorization serverens public key. Når den siger, det ser godt ud, så får klienten endelig sine data. Godt, lad os kigge på de tokens, som jo egentlig bliver udstedt i forbindelse med sådan et OAuth-flow her. Nu kalder vi det token-flowet, fordi der er et særligt flow involveret her. Det første, vi skal kigge på, det er selvfølgelig, at klienten authoriser sig, altså identificerer sig over for authorization-serveren. Det så vi før. Når så de her tokens efter det her flow er afsluttet, de returneres, så er der 3 styk. Ja, der kan være 3 styk. Der er et ID-token, så er der et access-token, og så er der et refresh-token. Så ideen med ID-token, det er en garant for klientens vedkommende faktisk, om at brugeren er den, de siger, de er. Den er også signeret. Alle de her, de 2 øverste, det er det, man kalder JWT'er, altså JSON Web Tokens. Det er en anden lille specifikation, som definerer et bestemt format for de her tokens, som er JSON-baseret. Som en del af det format, der er også en signatur, som er super vigtig. Fordi det er det, der gør, at man kan verificere, at indholdet er det er uændret, og at det i øvrigt kommer fra den her authorization server. Så klientens garant for brugerens identitet, det er ID-tokenet. Det er egentlig ikke meningen, det skal blive andre steder end hos klienten. Så vi kan lige tegne en lille ID her. Den blev meget lille. Og så tager vi hvis vi så kigger på access token. Access token, det er det, som klienten egentlig sender over linjen til en webservice, som vi også så før. Det er så med de her access tokens, at de skal helst ikke leve for længe. De skal faktisk gerne leve så kort, som man synes er hensigtsmæssigt. Så kortere er bedre. Hvis nu vi lige ser bort fra refresh tokens, så vil det jo betyde, at klienten måske ligger og snakker lidt med sin webservice, men så udløber det her access token lige pludselig. Og når access token er udløbet, så skal man jo sådan set egentlig op forbi authorization serveren igen. Det kan man også godt. Man kan sige, hvis jeg gjorde det, kommer op forbi authorization serveren, jamen så starter den bare et nyt authorization flow. I praksis betyder det så, at når du så rammer en IDP herude, så vil den så sige, hov, jamen den her klient kender jeg godt, fordi jeg har allerede en session. Så IDP'en vil egentlig ikke bede brugeren om at indtaste sine credentialer, sandsynligvis, medmindre sessionen også er udløbet herude. Men lad os for simplicitetens skyld sige, at klienten bare siger, eller authorization serveren får besked fra IDP'en om, at jamen, du er faktisk authenticated, vi kender dig godt. Jamen, authorization serveren sender så et nyt access token. Men hele den her roundtrip og det flow her, kan vi egentlig undgå ved, at vi introducerer noget, der hedder refresh tokens. Forskellen på refresh tokens og access tokens er så, at refresh tokens godt må leve længe. Og det har flere forskellige anvendelsesmuligheder. Det kan vi lige komme tilbage til. Access tokens,
som sagt, hvis de udløber, og det kan man jo enten blive opdaget af, at klienten selv ser, at det her access token er udløbet, fordi det står i access tokenet. Eller det kan være, at når man så kalder webservicen, at så melder webservicen egentlig en fejl retur til klienten. Så det kan blive opdaget på flere måder, men tanken er så, at når det access token er udløbet, hvilket det ifølge best practice bør gøre ret tit, så har man så et refresh token, som ikke er udløber lige så tit. Og der er tanken, du kalder din authorization servers token endepunkt med et refresh token i stedet for. Så slipper vi for hele authorize flowet, og kan i stedet for nøjes med at få af authorization serveren udstedt et nyt access token. Så i den her sessions levetid, eller i den her, kan man sige, brugerens sessions levetid, der kan udstedes mange access tokens, hvis man har begrebet om refresh token. Så refresh token er, en ting jeg glemte at nævne, det er jo selvfølgelig også, at når du får dit access token retur fra authorization serveren, lad os sige, vi kalder token, og i det kald, der sender vi selvfølgelig refresh token med, så får vi så et nyt access token. Men vi får også ofte, hvis authorization serveren har implementeret det, et nyt refresh token. Så man ruller simpelthen både access token og refresh token. Og det her, det er jo selvfølgelig alt sammen i sikkerhedens, af sikkerhedshensyn. Fordi jo kortere tid de her tokens lever, jo mindre sandsynlighed er der for, at de bliver opsnappet af nogen og kan genbruges af, eller misbruges af en angriber, en hacker. Yes. Refresh tokens, de kan have en lang levetid, men de kan også have en meget, meget lang levetid. Og det vælger man typisk at gøre på klienter, som er det, man kalder trusted. Det vil være native apps på en telefon, fordi der har man evnen til at gemme et refresh token et sikkert sted. Så når man kan det, så kan man også lade refresh token leve rigtig længe. Det kan leve et halvt år, et helt år måske, afhængig af hvad det er for en brugeroplevelse, man ønsker. Men tanken er, at når man kan gemme sådan et refresh token et sikkert sted, jamen så er det okay, at det lever længe. Hvorimod sådan en ting som et access token, som hele tiden bliver sendt over linjen, jamen det skal ikke have særlig lang levetid, fordi det kan blive opsnappet og misbrugt. Så for lige at opsummere. Refresh tokens, det er din repræsentation af sessionen overfor authorization serveren. Så længe du har sådan et, jamen så har du en aktiv session hos din authorization server og kan få udstedt nye access tokens. Access tokens er det, du bruger til, som navnet antyder, at få adgang til andre services i samme federation. Og ID-tokenet, det hører til klienten. Det er klientens brugeroplysninger. Der er nogle basale oplysninger om brugeren, man altid skal have. Bruger-ID for eksempel. Nu har vi jo set nogle eksempler og sådan noget. Men, og det er jo rigtigt, det er jo sådan, også for mig nemt at forstå, men ude i virkeligheden, hvor svært er det at implementere det her? Jamen heldigvis, så fordi det er en standard, så er der rigtig mange teknologistakke, som allerede har et standardbibliotek. Der er standardbiblioteker til .NET og til Java og til Node, JS, dem alle sammen. Både client-side og server-side. Så det, man som udvikler skal gøre, er forholdsvis begrænset. Det handler mere om at ligesom tage springet, fordi der ikke er så mange løsninger i Danmark i dag, som benytter det direkte, fordi det ikke spiller ind i den offentlige identity broker stack, som bliver tilbudt i øjeblikket. På sigt vil det helt sikkert ændre sig, men et godt eksempel på en løsning, som har taget skridtet, det kunne være den Danmarks fælles digitale postløsning. De benytter OpenID Connect, og det gør de for at kunne afkoble sig fra resten af det digitale Danmark, sådan at den løsning den ikke er afhængig af tilgængeligheden på andre offentlige løsninger, men kan stå alene. Så det er sådan en robusthedsting. Og samtidig får man så en masse sikkerhedsfordele, fordi at de nye flows bare er mere sikre end gamle flows, som er
på sigt i hvert fald på vej ud. Når man som, det man nok vil opleve i hovedsageligt i Danmark, det er, at man skal præregistrere sig som klient i den løsning, man nu sætter op, hvor mange har sikkert prøvet det på nettet, at man er på, så er man på GitHub eller en eller anden løsning, tredjeparts, og så siger de, vil du gerne logge ind her, jamen så kan du bruge Google eller GitHub eller Facebook, en anden identity broker, og det gør de faktisk via OpenID Connect. Den benytter den samme løsning, de samme standarder, de samme biblioteker til at ligesom facilitere, men hos dem der er det typisk en dynamisk klientregistrering, som så giver meget mere begrænset adgang, men det er også typisk, fordi det data, som beskyttes, er mindre personfølsomt end for eksempel i offentlige danske løsninger, hvor der er mere følsomme data end bare et navn og en e-mail, som der er grænser for, hvad man kan bruge til. Ikke? En ting, som jeg sidder og tænker lidt på, det er jo sikkerhed. Altså, hvis det her det er standard og sådan noget, så ja, the good guys laver det, men the bad guys, dem der vil angribe, de har jo også adgang til det her. Er det sikkerhed er svært, altså. Så det som sådan en standard som det her, den gør, den foreskriver jo nogle metoder, som er produktionsmodne. Altså det er noget, man har testet, og det er peer-reviewed, som du også var inde på før. Ikke? Det er noget, som de store spillere bruger, fordi det er vurderet som værende rigtig sikkert. Så det er vigtigt, at altså man kan sige, det at anvende sådan en standard, så læner man sig lidt op af de rigtig store spillere og af alle de andre i markedet, som står med de præcis samme udfordringer som en selv. Og det giver også, hvis du så også anvender de her implementeringer, som findes allerede, altså som anvender af OEDC fra klientsiden og fra serversiden, anvender man dem, så er der ikke så stor en kode-effort som sådan for at implementere det, og til gengæld så får du så rigtig meget gennemtestet software tilgængeligt. Så på den måde er det er en hjælp. Men altså, og det er jo også fordi hackerangrebene er ændret sig. Det vil sige, at i gamle dage, så sad der en teenager i en kælder, og i dag er det jo en industri, som måske er meget større end den, du sidder hos, og derfor er du nødt til at læne sig op af større spillere, fordi du ikke selv, som du var inde på, Daniel, sidde og kode noget for bunden, fordi det simpelthen er for komplekst, og derfor er man nødt til. Er det rigtigt forstået? Vi har ikke evnen til at forestille os, hvad man kunne finde på og forsøge at bryde. Altså det sidder der nogen, der er meget mere specialiseret i end os. Så derfor så læner vi os op af de anbefalinger, som sådan en standard den tilbyder. Og så kan man sige, hvis vi skal komme lidt videre i forhold til at kigge på standarden, så kunne vi jo kigge lidt på netop, hvordan sådan nogle her standardværktøjer, altså fra klientsiden, de kan autokonfigurere sig, så det er faktisk endnu mindre effort set fra et anvendersynspunkt, at hvordan kommer jeg i gang med at bruge en authorization server. Så vi kan lige prøve at kigge på et eksempel på det. OpenID Connect er bygget sådan, at det her med at finde ud af, hvad for nogle oplysninger skal jeg bruge for at tale med en authorization server. Hvad er dens public key? Hvor ligger ting henne? Hvad for nogle algoritmer bruger den? Sådan nogle ting. Så ting, som er defineret af standarden, men som i virkeligheden det er en ret stor mængde metadata, som man altså i princippet skulle notere sig et eller andet sted. Det er lavet sådan, at i OEDC er der noget, der hedder, der kan man lave noget discovery, eller man kan bootstrappe sin klient. Og med klient, så mener jeg så det stykke software, som rent faktisk kalder authorization-serveren. Og dem er der to af i det scenarie, vi også så før. Der er selvfølgelig en webservice, som skal kende og kan man sige, have tillid til authorization-serveren. Og det har den ved, at den kender dens public key og kan verificere signaturer fra klienten på den måde. Så har vi klienten, som i sig selv skal kunne kalde authorization-serveren, når vi kører authorized flow og token kald, og så efterfølgende kalder måske også user-info-endepunktet. Det kommer vi også tilbage til. Webservicen. Når den skal hente
public keys fra authorization serveren, jamen så kan den kalde det her endepunkt, som er noteret heroppe. Så det er ikke så interessant, hvad det hedder, men det er her, det hedder, .wellknown, /OpenID configuration. Det den gør, det er, at den kalder det, og på det endepunkt, så bliver så returneret noget JSON. Og i det JSON, der står alle de metadata, der er nødvendige for den her klient, som egentlig kalder authorization serveren, til at fungere. Blandt andet public keyen. Og den kan jo ændre sig over tid. De udløber jo de her keysets. Så det er fornuftigt, at man fra tid til anden kan gå op og hente en ny. Det eneste, man skal vide fra den her synspunkt, det er, hvad er URL'en. Så en base-URL for authorization serveren, så er det derudover defineret af standarden, OIDC-standarden, at det her endepunkt skal du kalde for at få de her oplysninger om authorization serveren. Det samme kan klienten her udgøre, når den skal konfigurere sig. Så når man starter sin app op, eller sin frontend-applikation, altså en web-applikation, jamen så er der også for eksempel en JavaScript-klient, der skal konfigurere sig selv, og det gør den ved, at den kan kalde, igen, den kender base-URL'en, og så kalder den så det her endepunkt, og får tilsvarende, altså fuldstændig det samme JSON-retur. Så det flowet for de to er det samme, og de bruger dem begge to til at konfigurere sig selv. Du nævner user-info. Hvad går det ud på? Jamen, formålet med at have et endepunkt specifikt til at hente, kan man sige, detaljerede oplysninger om brugeren. Når man starter sådan et flow her, så angiver man egentlig, hvad man har brug for oplysninger. Og det er så de oplysninger, som så også bliver tilgængelige via det her endepunkt. Når en klient, om det så er brugerens klient, eller om det er en webservice, når de står med sådan et access token i hånden, så skal de kunne trække yderligere oplysninger om brugeren, hvis de har behov for det. Det kunne for eksempel være et CPR-nummer. Eller en erstatning deraf, som er på vej. Og formålet med at have det her endepunkt, det er, at vi ikke ligger og sender det med over linjen. Så når de her access tokens bliver sendt rundt fra service til service og mellem klienten osv., der er vi ikke interesseret i, at der står alt for meget i. Der skal faktisk stå så lidt som muligt, kan man sige, om brugeren. Fordi så kan man ikke opsnappe det. Man kan jo læse det token. Alle kan læse det token, medmindre de er krypteret. Det er der også nogen, der vælger at gøre. Men som udgangspunkt, så i OIDC-standarden, så er det bare en JSON-struktur med en signatur på. Så alle kan læse det. Så skal helst ikke stå noget, vi ikke har lyst til, at nogen skal vide. Så det er udgangspunktet for sådan en user-info-kald. Mikkel nævner refresh token, som kan have en længere levetid. Og hvor lever den så hen, sådan en refresh token? Og er der noget sikkerhed omkring, hvor den kan leve? Grundlæggende findes der to typer af klienter. Der findes trusted clients og såkaldte public clients. En public client er en, som ikke kan have nogen hemmeligheder over for brugeren. Det vil sige, at alle pre-shared secrets vil den ikke kunne skjule for en bruger. Det vil for eksempel være din browser, en single page application, som lever helt ude på klientcomputeren, kan ikke have nogen hemmeligheder, som en hacker ikke kan få adgang til. Men en trusted client er typisk en personlig enhed af en slags, som en moderne smartphone eller tablet, som har en secure enclave, som giver mulighed for at gemme krypterede data, følsomme data, via et specialiseret API. Og det gør det muligt at stole på den enhed, sådan at når den enhed bliver indrulleret, så kan den holde sin refresh token, som repræsenterer sessionen over hos authorization serveren, i lige så lang tid, som man mener, det er muligt. Det er derfor, at når du sidder og tjekker din Gmail eller din digital post eller sådan noget, at du ikke skal logge ind hver eneste gang. Det er fordi, at den har adgang til en refresh token og kan løbende trække nye access tokens og snakke med service. Mens en public client, dens refresh token vil typisk ikke vare særlig lang tid, den vil være begrænset. Et godt eksempel vil være, at det måske varer en time eller 40 minutter, og så vil du skulle igennem hele authorization kodeflowet igen for at bevise, hvem du er, at du stadigvæk er den, du er.
Så det er en brugeroplevelsesting, ikke? Altså det er jo det der, hvor man skruer på sikkerheden. Ja, lige præcis, fordi den friktion, vi introducerer ved at sende folk forbi MitID og to-factor authentication og den type, jamen det forhindrer folk i at udføre det, de egentlig åbnede browseren eller appen for. Så derfor så er det noget, man prøver at justere for at imødegå, at man stadigvæk har behov for at beskytte de her informationer, men brugeren skal jo også have adgang til dem på et eller andet tidspunkt. Hvornår har han gjort nok? Ja, så man rent faktisk vil bruge løsningen. Ja, lige præcis, fordi der findes mange muligheder for at øge friktionen med flere tiltag, men så får man et stjernet anmeldelser, gætter jeg på, inde i App Store. Men sådan, hvis vi ligesom skal se de store billeder. Jeg arbejder jo begge to med det her på samfundskritiske projekter, og det kommer vi ikke ind på, hvad det er for nogen, men bliver det her brugt nok, at det I kan se rundt omkring, er der behov for sådan generelt set, at man ligesom tænker den her vej? Altså det er den vej, vinden blæser, så at sige, og der er, altså jeg tror, at apropos friktion, den største friktion for ligesom Danmark, som de offentlige løsninger i Danmark, de ligesom konsekvent skifter over, jamen det vil være offentlig understøttelse via MitID. Der er lavet i nogle såkaldte UIO, OpenID Connect-profiler, som man kan hente inde på Digitaliseringsstyrelsens hjemmeside, som beskriver, hvordan sådan en løsning kan komme til at se ud. Det de også gør, det er, at de koger mange af de best practices ned, som findes fra OpenID Connect, fordi OpenID Connect er kæmpestor og arver en masse legacy fra tidligere løsninger af hensyn til bagudkompatibilitet. Men det adresserer de der profiler, sådan at man ligesom kan nøjes med at sige, at det her, det er præcis det, vi nøjes med at understøtte, for det er det sikreste, og det er det, der ligesom afgrænser opgaven. Så i stedet for at skulle løse hele verden, så kan du nøjes med at løse en afgrænset del af den, og så på den mest sikre måde, vi kender til PT. Har du noget, du vil supplere med? Ja, altså man kan sige, at de flere offentlige kunder i Danmark, de bruger jo NemLog-in. Og der er et behov for, at man kan sige, de anvender NemLog-in, det gør de også i dag, og det er super fint. Og det er igennem alt det her, du logger ind med MitID via NemLog-in. Men der er helt klart et behov for, og det er der også igangværende projekter for at overgå, hvis ikke man allerede gør det, så overgå til den her token-baserede sikkerhed på baggrund af OIDC. Og som du også nævner, så er det jo noget, man har haft tænkt på i OEO-regi, altså så det digitale offentlige Danmark, er der blevet tænkt på, må ikke vi skulle lave noget, som er standardiseret, men målrettet den danske anvendelse af det. Så kan man have en diskussion om, hvorvidt den strukturen på den er god eller skidt. Men faktum er, at det er et behov, som eksisterer, og det er også noget, som vores kunder arbejder på at rykke, hvis ikke de allerede er det. Jamen tusind tak, det har været rigtig spændende, og selv jeg er blevet klogere. Tak til dig, Mikkel, og tak til dig, Daniel. Det her, det er jo en del af hele det her Zero Trust Environment, som vi er. Så der er jo meget mere, vi kan tale om det her, så det kommer vi ind på senere i serien. Men tusind tak, og vi ses næste gang.